Jeg tror, du optog det. Ja, men nu skal vi til at spille noget Slender. Det er meget uhyggeligt, skulle det være. Og det er Alexander, der styrer lige nu. Han er en tøj. Jeg bruger det meget kort. Og der er jeg tror næsten faktisk, hvis du rykker skærm op i hjørnet, så kan vi se, hvor dumme vi ser ud, mens vi spiller. Ved du, jeg tror nu, jeg går lige ned og tisser først. Men, ellers pisser jeg i computer. Ja, det var så Daniel. Jeg stjæler Normands plads. Ja, fordi han har en nordmand. Start game. Så går man i en skov. Jeg skruede det helt op. Har du? Nej, du skal ej. Jo, det var bedre. Den er skruet op. Nej, okay, du er ikke skruet helt op. Men nu er den lidt god. Men den siger sikkert stadig sådan. Minecraft er også her uhyggeligt, hvis det er højt nok. Ej, jeg skulle lige lidt noget, jeg får nøjen på, eller hvad? Hvorfor er det egentlig, du har sådan en Ninja Turtle? Okay. Det er fordi, det matcher den der. Nå ja. Okay. Collect Jeg slukker lige. Du står ved et hegn. Nu er du bange. Nu er du bange. Jeg sad og spillede, mens jeg hørte på det hed. Det har ikke nogen mening. Jeg skal finde noget papir. Du går over ved et hegn. Hallo, jeg er for stresset, at du styrer så hurtigt. Det gør sådan. Der er et stort træ, der kan være et papir. De kommer efter os. Nå, der er bare noget, mand. Oh god. Har jeg fundet noget? Nej. Jo, en masse ting. Jeg ved ikke, om man skal i den der labyrint. I ved godt... Nå nej, jeg har ikke prøvet at spille før. I ved godt, at sværhedsgraden den stiger, hvis I ikke finder nogen. Ja, det er mega nedtur. Det er ikke svært. Hallo. Og der er et stort træ. Oh god. Løb derhen. Nå, det er shit. Løb. Der kommer ikke nogen med det. Hvordan tager man papir? Klik. Klik. Ja! Fuck! Jeg er Så er musik. Nej, skriv det lidt ned. Jeg tror mig, jeg kigger her. Jeg skal prøve den højt op. Ja, det skal være her højt. Så bliver det mere hyggeligt. Nej, please. Fuck guys. Jeg rykker helt væk. Jeg synes, det er fedt, ja. Der er et hus, der er en bil. Ja, der er bilen. Ja, der er hus og bil. Husbil. Der er ting, Jeg får nøjerne af, hvis du ikke kigger. Ja. Jo. Den er enten bag på bilen. Den er bag på bilen, tror jeg. Nej. Så er den på siden af huset. En af siderne. Yep, der er den. No. Ej, nu får jeg sådan stress. Jeg har allerede spillet for meget. Oh my god. Hvad er du din lille... der er... Nej, det er noget muk. Det er vores slag. Fuck. Så taler man ikke om lærerne på skolen. Det er Eva Toft. Hun er også bare en gammel sur kælling. Du skal snakke fint. Der er noget hus. Hvad er det? Et hus. Gud. Går du virkelig allerede derhen? Selvfølgelig. Altid. Fuck. Hvis Eva Toft var en mælk, havde hun været A38. Fuck. Nej, du kigger på ham. Vent dig dog om. Ja. Hvor er han? Han er efter dig. Han er et eller andet sted. Du kigger på ham. Vent dig om. Og ind i huset. Fuck. Okay. Han der Slender er over. Hvorfor begynder det så give sådan slæder og sådan noget? Ja, det er fordi, Jeg kan ikke finde det er når Slender er i nærheden, så bliver jeg slået. Jeg kan ikke finde det der papir inde i hus. Ja, men der er et papir. Nå. Der er altid et papir. Nå. Nu er du fanget. Run, bitch. Nej, han skal bare ikke lige være rundt omkring. Så dør jeg. Skidegarn. Fuck nej. Skal vi gå ud igen, eller? Nej, vi skal have papiret. Ja. Gå ud af Alexander. Nej. Jeg på det her. Hvor er du, din lille bandit? Kan man ikke råbe eller sådan noget?
Kan det blive en colada? Prøv lige at gå til højre. Ja, der er en... Derovre. Nej, til venstre nu. Derovre. Der burde være en... Der er tønder. Der burde være en sædel over på det der. Det er tønder. De store olietønder. Oh my god. Det er fucking skræmmende det her. Så skræmmende, mand. Du er skræmt, Alexander. Du er mere skræmt i spillet. Du laver error ansigt. Han er ingen miner. Skal vi ikke slukke? Vi slukker lyset. Jeg kan ikke se noget. Prøv at se, han kommer tættere på dig, når du slukker lyset. Det er sgu da mega creepy. Hvorfor gør han det? Det er dumme dig. Kom nu. Der er noget papir, er der ikke? Nej. Hvorfor er der ikke noget papir? Hvorfor er der ikke nogen slendermand? Ja. Hvor er du henne, din bandit? We need paper. Slendermand. Vi laver lige SOS. Vi laver SOS med lyset. Hvorfor? Jeg forstår ikke, hvorfor man kan slukke lyset overhovedet. Det er fordi, at man har kun et vis antal Beløb. tid. Nå, batteri. Ja, batteri, ja. Så hvis vi ikke når det... Okay, lige om lidt, så tror jeg, der kommer sådan en pss. Og det betyder, at Slenderman er teleporteret. Jeg tror, jeg så ham til venstre, Alexander. Nej, det var bare mig. Er det dig, der er med i spillet, så bliver det uhyggeligt. Og hvis man kunne... Den store trold kommer og æder mig. Det mest uhyggelige ved det her, det er, at han ikke er der. Fordi hvis man kunne se ham, så ville det ikke være uhyggeligt. Så ved man, hvor han er. Men det er vel sådan... Det ville være et uhyggeligt spil. Er du ikke lige lovlig ond, er det? Nej, vi har ikke noget mod tændskiven omgang. Næse. Alexander L.A.'s næse. Så det kommer den flyvende næse. Prøv at overveje, hvor uhyggeligt det vil være. Skal vi stoppe videoen nu? Nej, Hold kæft, hvor var vi dårlige. vi spiller lige en gang til. Nej, vi stopper den nu, og så laver vi den ny. Okay. Gud. Skal vi se, hvad for en der er bedst? Nå, så sker det den der. Men det her, det var uhyggeligt. Ej, det var slet ikke uhyggeligt. Kun når man så ham. Kan vi ikke finde en screen recording, og så hvad hedder det? Det kan man ikke.